Jeg hedder Finn Petersen, og jeg har tidligere været salgsingeniør ved et firma her i Haderslev, og jeg er i dag pensionist, og jeg har haft egen bil i rigtig mange år. Den periode, hvor jeg har kørt egen bil, jeg kørt ca. 50.000 om året. Jeg har været kunde ved Superdæk Service i omkring 17 år, både med min egen bil, men også med min kones. Jeg er gået over til el, så jeg har der købt en Tesla, ligesom 14.000 andre eller 20.000 andre danskere har gjort. Og lige haft den til service ude ved Superdæk. Altså grunden til, at de kunne eksistere i 50 år, det er ingen tvivl om, det er deres service. Og så er jeg ikke i tvivl om, at de har kompetente medarbejdere. Jeg har aldrig nogensinde været bange for at køre min bil til service, eller få noget lavet eller repareret ud ved den. Aldrig. Køber jo også dæk ved den. Så jeg har købt en Alfa Romeo, hvor det lyste en lille lampe, og så skulle jeg på ski. Og jeg var lidt på den, fordi det var næsten derefter, jeg skulle køre. Jeg havde fået bilen, og så kørte jeg ud til Superdæk, og de sagde bare, kom med den, så kiggede vi på det. Og så fik vi det i orden, så jeg kunne komme på ski. Det var en god oplevelse. Men generelt vil jeg lige sige, det er en god oplevelse at komme ud i.